Velkommen til. Tak. Dagens gæst. Hold da kæft. Hvad siger du til det? Det er meget flot, ikke? Jo, men det er også lidt vulgært. Det er jo ligesom, jeg er jo meget begejstret for rapper, og deres, de har jo ofte nogle ret vulgære smykker og sådan noget. Jeg har det som om, at det der, det må være kødets svar på sådan en rigtig dyr, kæmpestor diamanthalskæde. Sådan Rick Ross ting, det ja, der. eller grills, eller sådan noget. Hvis hold kæft, hvor er det sygt. Jamen, det kan være lige sådan officielt, nu skal jeg sige velkommen til. Ja, tak. Pelle Peter Jensen. Tidligere Jensen. Ja. Det er jo meget forvirrende. Jamen det må jeg også undskylde, men det er fordi, at jeg giftede mig ud af mit navn. Ja. Jeg hed Jensen, min kone hed Arcel, og der var der jo Kimye, som var Kim Kardashian og Kanye's ligesom celebrity-navn hedder det vist. Ja. Og der var også Brangelina, Brad og Angelina og så videre. Så de første billeder, hun uploadede af os, der hashtaggede hun det Jensel, som var Jensen og Arcel. Vi kan hedde alt muligt, vi skal bare ikke hedde Jensel, fordi det er for åndssvagt. Det kommer. Så blev det der Jensel, det kom altid op, og vi grinede af det, og så skubbede vi det lidt til side. Indtil at det var så dårlig en idé, at den faktisk blev god. At vi var sådan lidt, måske er det også lidt fedt egentlig at lave sit eget navn. Ja, er der andre, der hedder det i Danmark? Nej. Det er sådan helt unikt. Ja, og det, altså, men det er jo også mest alt bare sjovt. Men hvad har du til mig? Jamen, det ser jo for sygt ud. Vi snakkede om, vi skrev lidt frem og tilbage om, hvad vi skulle lave i dag. Ja. Og der sagde du er til bøf banæs. Men den kan man aldrig i hvert fald gå galt i byen med. Og jeg har selv forsøgt at lave en banæs derhjemme en enkelt gang. Eller jeg har forsøgt 3 gange. Jeg har lykkedes en gang. Ja, okay. Jeg har endda købt sådan et laser termometer. Ja. For ligesom ikke at det skal skille og sådan. Det er stadig kun lykkedes en gang. Så jeg tænkte, nu genstarter jeg ligesom min rejse ind i banæsens verden, og du skal være min guide. Fedt. Og så får vi det jo med noget rigtig godt. Jeg har fået noget nyt kød hjem her. Men det er simpelthen ribeye med en lille knogle i. Og hvad gør knoglen? Det er bare ekstra god smag, synes jeg. Okay. Så jeg tænker simpelthen, at vi laver sådan et par store fede bøffer og en god banæs. Det er jeg med kæmpe en hjemmelavet banæsessens, og så... Ja, det er jo ikke rocket science, det er jo bare en god bøf Berner, ikke? Ej. Altså, det der hashtag foodporn, det er misbrugt helt voldsomt, og det er nærmest uddødt, men jeg har det som om, det er lige blevet genoplevet. Ja, det her. Det er jo pornografisk, det ja. der. Ej, var det okay? Er det godkendt? Det er fandme flot, det er. Tak. Det vigtigste er jo, at den er sådan stort set lige over det hele, det er den da. Det er altså flot bøf, du fik skåret der. Tak. Men jeg er selv rigtig stolt, men nu føler jeg også, det der mad, det kender du jo, jeg ved ikke om du kender det stadigvæk, men mad smager bedre, når man selv har lavet det. Helt sikkert. Og en bøf må smage bedre, når man selv har skåret den. Ja. I hvert fald, hvis man ikke har skåret den fuldstændig smadret. Nå, hvad er næste? Ja, men næste step, det er jo altid bedst at stege kød, når det er stuetemperatur. Okay, nå, hvorfor det? Fordi at, lige så snart det er helt koldt, så får du sådan en chokvarme. Så saften trækker sig indad, så skal den hvile længere, hvis det skal blive lige så godt resultat. Så hvis den lige får lov til at stå ude, gerne en halv time, hvis man har tid til det. Vi skal lave en banæs, og der skal vi lave en hjemmelavet essens. Og det er sindssygt nemt. Så jeg tænker, det første, der skal ske, det er, at vi skal have klaret smør. Og så tænker jeg simpelthen, at vi skal have sat den her banæs-essens over. Og så færdiggør vi både banæs og bøffer samtidig. Fordi at de skal nok have i hvert fald et kvarter på panden, dem der. Du er uddannet journalist, ikke? Det er jeg fandme ikke engang. Eller fra journalisthøjskolen? Heller ikke det. Jeg er faktisk, det er stort set alle mine kolleger, så på den måde har du ret. At nærmest alle radioværter på P3, de er journalister. Men, ja, okay. Og så er musikhøjskole? Ja, jeg er fra det rytmiske musikkonservatorium. Ja. Fordi det var aldrig meningen, at jeg skulle være radiovært. Nej. Hvis du bliver uddannet journalist, så er det fordi, du vil arbejde inden for medier. Og det var aldrig min plan. Jeg har altid bare været en kæmpe musiknørd. Ja. Altså sådan helt... Og det er jo også det, der er så fedt ved det, synes jeg, man kan høre. Jamen, altså, man kan virkelig høre din passion i de programmer, du har lavet, ikke? Altså det er i hvert fald det, jeg lidt står op for om morgenen. Ja. Så jeg vil bare gerne arbejde med musik, men jeg har aldrig rigtig
selv spillede musik. Når jeg gik til håndbold, så prøvede jeg at lave sådan nogle soundtracks, vi kunne løbe ind til. Altså, der var 5 mennesker at se kampen, men det var stadig alt, hvad der kunne. Det var det, der var det største på håndboldkampen. Det var 100. Fedt, mand. Fordi der var højtalere i hallen jo. Tænk at få lov at spille høj musik. Der var også altid fed musik i sådan en hal. Jeg anmeldte koncerter fra Bornholms Tidende, da jeg var 15, fordi jeg skulle jo bare lave et eller andet, alt hvad med musik at gøre, så jeg har været til koncert med Flemming Bamsig Jørgensen og sådan noget line dance koncerter, bare fordi at jeg gerne vil arbejde med musik. Så er der en fuldkommen genial uddannelse, der hedder Music Management på Rytmisk Musikkonservatorium. Efter 2,5 år, eller 2 år, så skal man i praktik. Det var jo ligesom gået op for mig, at hvis du skal arbejde med musik, så skal du kunne høre et hit. Det er rigtig ofte hitsene, der ligesom løber pengene hjem og gør, at du kan tage ud og spille koncerter og så videre. Så hvis jeg skulle arbejde på et pladeselskab, så skulle jeg ligesom finde ud af, hvad er et hit? Hver gang jeg hørte noget i radioen, så tænkte jeg, hvad er det for noget lort, de spiller? Hvorfor spiller de det der lort? Og så kunne jeg efter noget tid godt se, hvis det er sådan, jeg har det med hits, så kommer jeg aldrig til at få et job i musikbranchen. Så jeg tænkte, jeg bliver nødt til simpelthen at lære mekanismerne bag et hit. Hvad skal der til for at få et hit? Og så tænkte jeg lidt, hvem er det nu, der definerer det i Danmark? Det er jo P3, og fik lov at komme ind i praktik på P3. Så fik jeg lov at give et bud på et lille radioprogram selv, som hed Bas på B6 Beat. Og sådan startede min vej ind i P3. Så skal vi have lavet den der banæsessens. Der er blevet klar eddike der. Ja. Den kører jeg lige ned i her. Og så tænker jeg simpelthen, nu er det jo lige blevet ramsløg-sæson. Og Claus Meyer var hen i går, og han har simpelthen ude og håndplukke noget ramsløg. Så jeg tænker, at vi skal bruge til et eller andet. Så det ryger i Claus banæsen, Meyers, altså simpelthen New Nordic velsignede fingre har rørt det her. Ja, det har de simpelthen. Og så kan jeg jo også godt lide i essensen, når de putter en lille smule hvidløg i. Ja. Er du til stærk ting? Ja, kæmpe. Jeg er lidt en vatpik med det, men... Det er jo ikke en konkurrence. Nej, det er smag. Hvis man kan lide det, kan man lide det. Hvis man ikke kan lide det, kan man ikke lide det. Den er stærk. Okay. Jamen altså... Jeg putter bare en lille smule i. Ja. Jeg havde engang Elijah Wood inden, altså Frodo fra Ringenes Herre. Okay. Ja, fordi vi havde fået at vide, når man prøver Elijah Wood, han er i Danmark, han har sagt nej til al presse, men han vil faktisk godt komme ind i jeres program, det var dengang vi lavede Luksusmark og Mor, hvis han bare må få lov at spille plader. Der havde vi ikke helt, altså vi havde måske ikke lige vidst, hvad for nogle plader det var, han ville spille. Elijah Wood, han er så blevet glad for meget gammel musik fra alle verdenshjørner. Så han kom med en kuffert med vinylplader, som han havde købt på et eller andet loppemarked i Berlin eller sådan noget. Og så stod vi der og hørte gammel tyrkisk folkemusik. Og der skulle vi, det var jo altså i Luksus, som var et program, der primært spillede... det var fest og farver, ikke? Ja, elektronisk musik, rap. Altså, vi var soundtracket til lørdagen eller sådan noget, ikke? Altså, der er det virkelig dit job som radiovært at sige til lytteren, det er derfor, at du hører det her nu. Altså sådan, på en eller anden måde formidle det, der nu end måtte være magisk ved det, der sker inde i studiet, til dem, der lytter med. Ja. Og nogle gange kan det være sværere end andre. For eksempel, hvis et interview stikker lidt af, fordi at det, man interviewer, har det ret vildt. Eller hvis den, du interviewer, hedder Elijah Wood og bare... vil spille tyrkisk folkemusik. Bare mest er der, fordi han godt vil spille tyrkisk folkemusik og chillen og... Jeg vil godt have set jer inde i det lokale, da han satte den første plade på. Vi var jo bare... Vi tænkte jo bare... Jamen altså, hvis det er sådan det er, så er det sådan det er. Jeg kører lige det her engang i vores eddike derovre. Der er estragon, lidt skalotteløg, lidt hvidløg og så en lille smule chilisauce. Det er lige før vi bare skal stege bøfferne af nu, og så simpelthen vippe banæsen sammen til sidst, når de hviler. Og hvor meget... Bare giv den godt i kasse. Jo mere ægblom, jo større chance sætter for, at man ikke fucker den op. Okay. Sådan der. Og det der, det har jeg set i Masterchef. Hvorfor er det, man gør det? Hvad giver det? Jamen det gør du simpelthen for, fordi lige nu, når du bare steger overfladen, så bliver hele overfladen... Jamen overfladen, den bliver ligesom stegt, men det kommer... På den her måde kommer det ned i alle fordybninger. Og simpelthen giver den der lækre smag. Og nu har smøret ligget og fået smag fra timian og rosmarin og hvidløg, ikke?
Okay. Så putter vi det. Så er det vigtigt, at du ikke pisker for hårdt nu, så kan den faktisk begynde at skille. Det er det, jeg har gjort 2 gange derhjemme. Sådan. Skal du have noget lidt? Ja, jeg kører. Det smager bare godt. Det er rigtig sygt. Ej, hvor er det lækkert. Nu kan jeg ikke stoppe igen. Nej. Altså, nu er jeg nået over det der, hvor jeg sådan lige skulle smage. Nu vil jeg bare spise. Nå, men altså... Sindssygt. Det er ikke så meget at sige. Jamen, det er også... Det er jo et stort øjeblik. Man kan også tale ting ihjel. Det er jo sådan en lille ting, vi giver til alle vores gæster. Nå. Vores håndlavede fiskeskærber. Tak. Den kan du servere din bøf bearnaise på. Det kommer jeg helt sikkert til. Hvis du har lyst til det. Sindssygt. Nå, men skal vi runde af og sige tusind tak for i dag? Husk lige at subscribe nedenfor. Fedt, I gad så med.